I mere end 40 år har vi skabt rammerne om uforglemmelige konferencer, og vi er stolte af at være et af landets mest indbydende konferencehoteller. Med vores naturskønne beliggenhed får deltagerne et åndehul, hvor de kan nyde den friske luft, smukke udsigt og få fornyet energien. Hos os får du rammerne om produktive og inspirerende konferencer i åbne, lyse og moderne mødelokaler med komfortable, hyggelige værelser og aktiviteter, der udvikler og engagerer. Vores udendørsarealer ideelle til teambuilding, hvor faglig indhold kan kombineres med leg og afslapning. For os er opskriften på en unik konferenceoplevelse enkel. Imødekommende, smilende og fleksibel service, velsmagende måltider og selvfølgelig topmoderne mødefaciliteter. Det hele finder du hos os. Tilpasset dine ønsker og behov, naturligvis. Lige midt i Danmark, lige ved vandet og helt lige til.